Hej og velkommen til Fremtidspenge-podcastet episode 1. Vi er 2 aktienørder, mig og August. Vi mødte hinanden på et kollegie i Aarhus for nogle år siden, hvor at vi fandt ud af, at vi begge to delte den hobby, at vi gerne ville tale om aktier, og nu har vi gjort det så meget efterhånden, at vi tænkte, det kunne være sjovt at prøve at optage det og lægge det op som et podcast. Og som forberedelse til den her episode, har vi hver især skulle finde 3 aktier, som vi tror kommer til at klare sig godt. Og jeg ved, alle de 3 aktier, som jeg taler om, har jeg allerede i min portefølje. Er det samme med dig, August? Det er det samme med mig. Okay, Fuldstændig. men så er banen ligesom kridtet op. Så August, hvad er din aktie? Mit første selskab, det er Adobe, en amerikansk tech-gigant, som er blevet solgt meget ud her på det sidste, og som derfor nu handles rigtig billigt. Som man kan se der, så handles den til en free cash flow yield på 7,88 og en forward PE på 12, som er meget billigt for sådan en SaaS-virksomhed. Og det skyldes lidt forskellige ting. Blandt andet sådan nogle trusler fra, eller hvad markedet er sådan trusler fra kunstig intelligens, som nu kan generere billeder og videoer meget bedre, end det kunne tidligere. Og så ser investorerne det som en mulighed for, at de kreative ansatte i verden ikke behøver at bruge Adobes produkter mere. Og derudover så er der også kommet nogle nye konkurrenter, Figma og Canva blandt andet, og nogle andre også, som også godt kan tage noget af Adobes market share. Det er primært de 2 ting. Så dem skal vi selvfølgelig snakke om. Men hvis man lige går ind på omsætningen, kan du gå ind på revenue, Yes. og så ser, altså så hvis man ser de sidste 10 år eller 5 år, så ligner det ikke en virksomhed, der er stresset. Det ligner en virksomhed, der bare kører som business as usual. Men derfor så behøver vi selvfølgelig ikke gøre det i fremtiden. Så vi skal selvfølgelig snakke om, hvad det er, der gør Adobe til en god virksomhed, og hvorfor at, jeg ikke tror, at de her trusler er så store, som de er, eller som markedet ser dem som. For det første, så er det det her med AI, som jo er blevet rigtig godt og laver rigtig gode billeder, men det er i hvert fald den følelse, jeg har, og som jeg også tror, mange andre har, og især professionelle har, at den bliver aldrig helt perfekt. Så man har altid brug for lige at efterredigere en lille smule, eller ændre noget, så man prøver at skrive prompten lidt om, få et lidt andet billede. Og det er som om, det er aldrig helt... Det er sjældent perfekt i hvert fald. I hvert fald ikke godt nok, hvis du skal lave en Coca-Cola-reklame til $10 millioner, som skal hænge over det hele, eller hvis bare du skal lave en Momondo-reklame, eller et eller andet. Så der er brug for en form for efterredigering, som Adobe laver, eller som man kan lave i Adobe, fordi de har integreret kunstig intelligens i deres produkter, i det, som de kalder Firefly, som har haft mega meget vækst. Og nu kan jeg ikke lige huske tallene, men jeg husker det, som om det er sådan noget med, det kan godt være overdrivet, men det er tredobles kvartal over kvartal, eller år. Det har i hvert fald haft mega meget vækst i deres Firefly brug. Den er også smart, fordi den er trænet på, sådan som jeg har forstået det, på billeder af ting, som virksomheder godt kan bruge. Fordi virksomheder, de løber en risiko ved at bruge de der LLM's billedgenerering, ved at de kan bruge ting, eller der kan komme ting ind i billederne, som der er andre, der har ophavsretten til. Så ved at bruge Adobes værktøjer, så kan de sikre sig, at de kun bruger ting, som de har ophavsretten til. Og de kan så bruge den her efterredigering. Ja, og det kan så også blive en øget indtjening for dem, fordi de har sådan nogle AI-tokens, hvor når en kunde har brugt de tokens, de har, så skal de købe flere tokens. Så måske kan den der blive en indtjening for Adobe. Men lige meget hvad, så ser jeg i hvert fald som om, at det bliver et forbedret produkt, Adobe får af AI, og ikke noget, der gør Adobe vækst. Ja, og så er der også konkurrenterne, Figma og Canva, som jo også er gode produkter, og som er rigtig gode for sådan nogle non-professionelle, eller i hvert fald ikke dem, som er ansat i de store virksomheder, men de Så har nogen som også mig. det meget snævre. Ja, sådan nogle som dig. Så det kan godt være, at de tager noget af markedsandelen der, men de kommer nok ikke til at tage fra de store virksomheder, fordi de store virksomheder, de har brug for det mere brede produkt, eller det er mange produkter, som Adobe udbyder, hvor at Figma mest er UI, UX og Canva primært. Jeg er lidt i tvivl, men det er i hvert fald ikke, det er ikke de kunder, som måske normalt vil have et Adobe-abonnement i forvejen, som bruger Canva. Er der ikke også en netværkseffekt i, at de virksomheder, der bruger Adobe, der skal der ligesom... Der giver det ikke mening, at der er nogle medarbejdere, der bruger Adobe, nogen, der bruger Figma, nogen, der bruger Canva, at der er den der... Adobe var den første virksomhed, der ligesom blev udbredt til alle kreative virksomheder, og det bliver gengivet år efter år. Når der er nye ansatte, der bliver ansat, så skal det ligesom trænes i Adobe. Ja, jo, lige præcis. Fordi de bliver nødt til at kunne sende de der filer til hinanden, så man skal have abonnementer for at kunne få lov til at åbne den fil og arbejde videre på det. Så det gør det mega svært at skifte væk fra.
Og så har alle virksomhederne jo også alle deres gamle filer liggende i Adobe-formater, som jo så også igen gør det endnu sværere at skifte væk. Så de skifter ikke væk til Figma. Det kan godt være, de får Figma oveni, men de skifter ikke væk fra Figma. Ikke som det ser ud lige nu i hvert fald. Og så skal Ja, man det heller ikke mener du. undervurdere deres... Ja. Skal man tage den om? Nej, det er fint. Okay. Så er der også lige hurtigt deres PDF-segment. Det ved jeg ikke, om du er klar over. Men det vokser sådan noget 12-14% om året. Folk skal bare bede om at betale for deres PDF'er, eller deres PDF-software. Og jeg kunne ikke helt forstå, hvorfor, så jeg snakkede lidt med chatten om det, som sagde, at det er sådan nogle jurister og vigtige politikere og sådan noget, hvor der bare ikke må være en eneste fejl i de PDF-dokumenter, som de åbner. Så de er nødt til at købe Adobe for at være sikker på, at de åbner på den rigtige måde, og de kan så bare også redigere betydeligt mere i dem, end man kan, hvis man åbner, hvad den hedder, billedfremviser på Mac. Ja, så ved jeg også, at der er en del juridisk, altså når man underskriver en PDF, så er det en unik underskrift sammenlignet med mange andre. Mm-hmm. Ja, men det er rigtigt. Så det er bare et vigtigt format. Var det ikke også dem, der fandt på det? Det tror jeg. Jeg er ikke sikker. Men i hvert fald, så tror jeg, at det er en virksomhed, som får gavn af kunstig intelligens. Den handles mega billigt. De har selv guidet til 8% omsætningsvækst i år, hvilket ikke er super meget, men de plejer at være ret gode til at enten at gætte i den lave ende, eller guide. De plejer ikke at guide over, hvad de ender med i hvert fald. De plejer at være konservative. De køber også aktier tilbage. Mega mange. 5% tror jeg, det er om, jeg ved ikke, om graf. 5% om året, og der er ikke særlig meget udbetaling af aktier som løn. Så jeg ser det lidt som sådan en virksomhed, som måske minder lidt om Google for 2 år siden, hvor alle siger, nej, nu lidt AI, det ødelægger hele deres forretningsmodel. Men jeg tror, det kommer til at gavne dem mere. Så derfor så tror jeg, at når vi går ud af året, enten så er den steget omkring de 8%, eller som omsætningen er steget med måske, eller så har markedet den der holdning til det, hvis de begynder at indse, hvor meget deres AI-produkter bliver brugt, og de ikke bliver disrupted. Det var Adobe. Jeg har jo selv ejet Adobe på et tidspunkt, men endte faktisk med at sælge den. Men ikke fordi, at jeg ikke tror, at den kommer til at klare sig godt, men fordi, at jeg fandt noget andet, som jeg tænkte ville klare sig bedre. Men en ting, det er omsætning, men det er også en meget, meget profitabel virksomhed. Og når man ligesom kombinerer at være meget profitabel med en høj indtjening, så får du sådan en her graf. Det kan godt være, at deres omsætning kun er steget 10%, men deres indtjening per aktie er steget 34%, hvilket er hurtigere end langt de fleste på markedet. Og hvis man også kigger på deres... Altså, nu skal jeg lige prøve at finde den frem her. Sådan noget return. De har net margin på 30%, og de har return on equity på 55%, og return on capital på 28%, hvilket jo er sådan på niveau med sådan virksomheder som Mastercard. Altså det er virkelig en effektiv virksomhed. Det er sådan nogle klassiske SaaS-tal, det der. Ja, meget. Men værdiansætning svarer bare ikke til en SaaS-virksomhed. Men man kan også se, hvordan deres, hvis man lige går, hvordan er 10 år tilbage? Altså, den er jo blevet handlet, historisk var det jo sådan, du ved, den mest højteknologiske virksomhed på kloden, der blev handlet til 60-70 gange earnings, og nu handles den til 12 for. Ja. Jeg springer over til min første prediction, eller min første aktie, som jeg tror, der kommer til at lade sig enormt godt, og det er en aktie, som ligesom med Adobe, det er nemt at sige, at en aktie klarer sig enormt godt, hvis den lige op til, man siger det, har klaret sig enormt dårligt, fordi så skal den bare tilbage på samme niveau, som den var før man tjener penge på den. Men den aktie, som jeg vil kaste mig ud i, det er Duolingo. Og Duolingo er jo en aktie, eller en virksomhed, som er kendt for at lave kurser. En app, der er både sådan gamificerer en måde at lære sprog på gennem spil. At man har ligesom en streak, som man kender det fra Snapchat, hvor man hver dag lige skal ind, og så skal man lære et nyt ord eller en ny sætning. De har lavet en masse undervisningsmateriale, som ligesom guider ind igennem fra at være nybegynder eller mellemøde, eller god til at blive endnu bedre til et sprog. Og det er det, appen ligesom er kendt for. Og så har de her på det seneste udviklet sig, eller udvidet deres kursusmateriale til også, at man kan lære matematik, og man kan lære musik, og man kan lære skak også. Og i fremtiden, så kommer de til at lave mange flere kurser, sådan, så man også kan lære om historie, eller lære om fysik, eller lære om filosofi, eller økonomi, eller måske endda, hvordan man handler med aktier. Hvem ved? Men i hvert fald, så er det en aktie, som har fået nogle gedigne tæsk her på det seneste. Hvis man kigger bare over 5 år, så er den gået fra at handles til kurs 530 i maj, til nu at være nede i kurs 150 nu? 156, og det er jo et tab, kan man sige. Det er en virksomhed, som historisk er blevet handlet til en premium, fordi at den har den der Spotify-model. Det koster dem ikke 1 krone at få en ny kunde, og der er kæmpestor profit per nye kunde, de får, og det er abonnementstjenesten, så der er også forudsigelig indtjening hele tiden, ligesom med Spotify. Man kan også se, at det er en aktie, som
eller man kan sige, årsagen til, at den blev handlet til den her premium, og de her meget høje værdiansættelser, var fordi, at den jo vækster lige så hurtigt. Det er samme, som man ser med Palantir lige nu, for eksempel, som jo handles til enorme summer, fordi at de netop vækster så hurtigt, som de gør. Og hvis man kigger på væksten, så er det også meget, meget imponerende. Man ser en vækst i omsætning på 40% de seneste år, og 41% i gennemsnit de sidste 2 år, og 53% de seneste 5 år. Hvis man ser på hvor mange daglige aktive brugere de har, så er den også op med 36% det seneste år. Paid subscribers er op med 33%. Altså det er en virksomhed, der virkelig vækster hurtigt. Og virksomheder, der virkelig vækster hurtigt, som også er profitable, man kan se, at deres free cash flow er positivt med 55% vækst, er jo noget, man normalt gerne vil betale mange penge for. Og det har man jo også vil. Den er blevet handlet til en PE på op mod nord for 250, og har virkelig været sådan en næsten meme-aktiepotentiale. Og nu er den så gået ned til at blive handlet til næsten en virksomhed, man ikke forudser særlig meget vækst i. Og det tror jeg er en fejl, fordi at der er ikke noget, ligesom med Adobe, at hvis man kigger på tallene, så er der ikke noget, der indikerer, at de skulle klare sig dårligt. Altså det er en virksomhed, der vækster enormt hurtigt. De øger deres, hvor mange de kan få omsat til at være betalende kunder. Det er en virksomhed fuldstændig uden gæld, og der er den gode ting med virksomheder, der ikke har nogen gæld, det er meget svært at gå konkurs, hvis ikke man har en gæld. Og det er en enormt lille virksomhed, og små virksomheder har også bare sådan rent skalerbare-mæssige årsager større potentiale, fordi at vi har at gøre med en virksomhed, der har en markedsværdi på 7 milliarder, og en af dem står i deres kontantbeholdning, så du betaler 6 milliarder dollars for 140 mundtlige aktive brugere, lidt over 50 daglige aktive brugere, og en virksomhed, der bare vækster derudad. Og så skal man jo så altid spørge sig selv, hvorfor er det, at vi ser den her udvikling i hvor billigt aktien bliver handlet. Og der er flere aspekter i det. For det første, så kan aktionærer typisk ikke særlig godt lide, når direktører og virksomheder siger, at vi vil ikke fokusere særlig meget på profit, vi vil mere fokusere på at vækste i antallet af brugere osv., fordi at, så er der også hele det her AI-spørgsmål, lidt ligesom med Adobe, med at når alle render rundt med smart glasses og bruger ChatGPT til live translations, hvorfor skal man så lære et nyt sprog? Altså forsvinder den kundebase, der er for Duolingo? Og det mener jeg jo ikke, at den gør. Jeg tror altid, at dem, der lærer et nyt sprog, det er sådan lidt et first world problem, ikke? Fordi den eneste grund til at lære et nyt sprog, det er, hvis du skal tale med folk, kommunikere med folk, som ikke taler det sprog, og det gør du typisk, hvis du arbejder internationalt, eller hvis du rejser. Og jeg tror, at den der menneskelige trang til at lære andre kulturer og kunne kommunikere med lokalbefolkning og så videre, også hvis du flytter land, den er kæmpestor. Jeg kender rigtig mange af mine venner, som jo ikke har et behov for at lære et nyt sprog, lære fransk, eller lære tysk, eller lære spansk, men som er på Duolingo netop for at blive god til det sprog, sådan at det kan komme ned, så ligner de ikke nogen idioter. Hvad er der mere at sige om Duolingo, hvad jeg har skrevet ned her? Jeg tror, som sagt, at det er totalt overhypet, hvor meget AI kommer til at ødelægge deres forretningsmodel. Man skal passe lidt på med at se på deres EPS, fordi de havde de fik en masse penge tilbage i skat, som gjorde deres EPS der helt af. Så lige nu ligner det, at deres PE er enormt billig. Men en forward PE på 35 er heller ikke meget for en virksomhed, der stiger 40% om året. Og mit bud er jo, at den kommer til ved næste kvartal, måske inden for de næste 2 kvartaler, så er man lidt mere sikker. Når de viser, at de fortsat klarer sig godt med høj vækst og høj EPS-vækst og høj free cash flow-vækst og høj vækst i antallet af brugere, at folk vil indse, at deres forretningsmodel og deres produkt er bedre, end hvad folk tror. Også fordi det at lære et sprog, det handler jo ikke, det kan du ikke bare erstatte med ChatGPT. Der er ikke nogen, der gider lære et sprog med ChatGPT. At lære et sprog, det kræver for det første, at man er engageret i lang tid. Det er det vigtigste, når man skal lære et nyt sprog. Det er, at man synes, det er sjovt over en lang periode. Og det er det, Duolingo ligesom, det er deres produkt. Det er, at de har tilrettelagt noget undervisningsmateriale, der er sjovt over en lang periode. Og det har ChatGPT overhovedet ikke. Og det tror jeg ligesom er Duolingos mode. Og så er det bare virkelig populært. Det er et spil, og den alternative måde at lære et sprog på, det er enten ved at rejse til landet og så bare starte fra scratch, og så virkelig tage det på den hårde måde. Ellers er det jo ved at købe en lokal tutor, eller man har lært det gymnasiet, eller sådan noget, som er ret både dyre eller gammeldags måder at lære et sprog på. Og Duolingo føler jeg har knækket koden til at gøre undervisning sjovt, og det tror jeg, der er et stort marked for. Og det tror jeg altid, der vil være et stort marked for, ligegyldigt hvor dygtige AI-modeller bliver. Også noget af det unikt data jo. Har de ikke det i forhold til LLMs? Altså det der med, at de ved, hvordan folk opfører sig, når de skal lære noget, og hvad der kan holde dem i gang, og hvad der gør, at de begynder at kede sig og sådan. Ja, og de har altså finpudset deres materiale i forhold til hele tiden at kunne stille opgaver, der er så svære, at folk synes, de er sjove, og ikke så lette, at folk bare går i stå. Nu arbejder jeg selv på en skole og underviser også en del, og jeg ved, det er godt nok svært at planlægge undervisning, som alle synes både er sjovt og passer til deres niveau. Det kan man ikke i en klasselokale, og Duolingo synes, i hvert fald på den feedback, man får, eller man kan læse sig frem til af deres kunder, at det er noget, som folk synes er sjovt. Altså folk er afhængige af Duolingo. De bruger det som et spil.
Og det er jo, Ja, det er og jo folk guld bliver værd. overraskende gode. Nu har jeg set Ja, nogle folk, videoer på YouTube. Folk kan faktisk godt begå sig, når de har været på Duolingo i noget tid, ja, det er mit er... indtryk. Og så nogle gange så kan man også tænke, selvom nu kalder jeg Duolingo for billig, og det er jo ikke historisk normalt at kalde en virksomhed, der handles til 35 gange fremtidige earnings for billig. Men nogle gange så kan man også se på det lidt kvalitativt og sige, okay, de har, hvad er en kunde værd? Altså, hvor mange penge tror man, en kunde kan indtjene Duolingo over sin livstid? Og lige nu så handles de til en enterprise value på omkring 6 milliarder. Og hvis du dividerer det med deres daglige aktive brugere på de der 50, så får du en... Altså, så er hver kunde værdisat til at være $120 værd. Og det er, hvad et abonnement koster om året. Så hvis alle havde et abonnement af deres daglige aktive brugere, så havde de tjent det her penge hjem på et år. Og hvis selv med ret konservative estimater for fremtiden, hvis man antager, at deres brugerbase bliver ved med at gro, og de bliver ved med at kunne tjene mere og mere per produkt. Også nu her har de introduceret deres, det hedder, Super Duolingo Max, hvor man kan tale med en AI-model, som samtidig med, at man kombinerer det med opgaver, som koster, hvad var det, det har jeg skrevet ned her, øh, som koster $30 om måneden. Og jeg tror, at de kommer til at kunne konverte mange til den her, fordi selv det er stadig sindssygt billigt. Alternativet at købe en tutor er langt dyrere, og hvis man tænker 5 år frem, har de tjent $120 per kunde, de har i dag. Det tror jeg. Og så er resten profit. Det er min antagelse. Og jeg tror, at som sagt, hvis man skal lægge hovedet lidt på blokken, så tror jeg, at inden for de næste 2 kvartaler, at den kommer til at stige drastisk. Fedt nok. Nu må jeg se, om jeg Det får ret. husker vi. Det husker vi. Ja. Vi skriver det ned. Det er rigtigt, men de er også blevet gode til at køre folk over på den betalte. Jo, de bliver bedre og bedre. Det er 6% flere i år end sidste. 9% af deres aktive brugere, der ender med at betale. Og de tjener også penge på dem, som ikke er. Altså, der er reklamer, og der er mulighed for at købe ekstra liv og sådan noget. Ja, bruger du det selv? Jeg bruger det faktisk ikke selv. Men jeg har heller ikke... Jeg har ikke en personlig... Jeg har altid hadet sprog. Altså både i folkeskolen og gymnasiet. Shit, jeg synes, tysk var nederen. Jeg synes også, engelsk var nederen. Nu har man talt så meget engelsk, og man har... Man ser alting på engelsk og så videre, så den er ligesom blevet en standard, men Ja. jeg tror, jeg skal dedikere, men det er også fordi, jeg tror, jeg er dårlig til at lære det. Altså, jeg tror, jeg skulle bruge dobbelt så lang tid som den gennemsnitlige person på at lære sprog. Det sætter bare ikke fast på samme måde, som så meget andet gør. Nej. Hvis du har haft Duolingo dengang, måske. Ja, jeg har haft det på et tidspunkt. Ja. Så tror jeg bare, at man skal også, altså ligesom at man skal, som jeg nævnte, men det vigtigste for at kunne lære et sprog, det er, at man dedikerer noget tid til det, og at man tager det seriøst over en lang periode, og det var bare ikke på toppen af min prioriteringsliste. Jeg har da overvejet det, fordi nu deler jeg kontor med en franskmand, så jeg har rig mulighed for at kunne øve med en person. Så hvis man både kører Duolingo på siden og tager noget fransk med på kontoret, så kunne det være, at man lærte det ret hurtigt. Det var fedt at øge omsætningen på investeringen. For Duolingo, ja, men... Bare ser alle reklamerne. Ja, for det er en ret stor del af min... det er en ret stor... Altså, når jeg prøver lige at se min... hvad hedder det? Den fylder alligevel 8,3% af min portefølje lige nu. Så det giver det en så lille aktie, så tror jeg, det er... Så fylder den jo meget. Ja, det gør den. Men jeg kan godt forstå det. Den lyder så spændende. Også med der skak og sådan noget. Og matematik. Det er også det kommer jo til. I takt med, at der bliver flere og flere, der bruger produktet, så tjener de flere og flere penge. De kan ansætte flere mennesker til at lave flere kurser osv. Når de først har lavet kurset en gang, så er der ikke særlig meget udvikling. Det er ikke fordi, at man bliver nødt til at lave... Altså, skak er det samme nu, som det vil være om 100 år. Så snart du har lavet et virkelig godt læringsforløb om skak, så er det ligesom det er. Og det samme med fransk, og det samme med tysk, og det samme med... Altså, så de skal ligesom lave et produkt en gang, og så kan de sælge det 1 million. Ja, det er ret fedt. Man kan også sige, at det er også lidt en god samvittighedsvirksomhed, fordi der er mange, der gerne vil lære et nyt sprog, og for at kunne arbejde. Ja. Men det er også godt for mange mennesker. Det er en billig måde for folk at lære sprog på, som ellers ikke vil have mulighed for det. Ja, især fordi den kører den der freemium-model, som Spotify jo også gør med, at hvis ikke du har lyst til at betale for det, så betaler du med det med din tid, kan man sige, eller din opmærksomhed igennem annoncer. Og det gør det jo endnu mere tilgængeligt. Ja, så det var det, jeg havde at sige om Duolingo. Så nu, August, du har en aktie til med? Det har jeg. Det er også en aktie, som jeg tror kan øge deres indtjening og omsætning i mange, mange år i fremtiden. Det er et britisk selskab, der hedder Wise, og det de er gode til, eller det de laver, det er, at de faciliterer overførsler af penge på tværs af landegrænser. Så hvis jeg skulle sende nogle penge til Dubai eller sådan noget, så Wises platform, og det vil jeg gøre, fordi de er klart de billigste, konkurrerer lidt med Revolut, men har en stor vision om at være de billigste, og er også de billigste, sådan det ser ud lige nu, og er betydeligt hurtigere end de traditionelle banker. Virksomheden blev startet af deres CEO, som skulle overføre nogle penge til
udlandet, og som var meget chokeret over, at jeg tror, det tager 4-5 bankdage, og det koster en helvedes masse penge. Og det føler han ikke, det burde i sådan i en digital verden. Så han lavede Wise sammen med en kammerat. Det går så meget godt, kan man sige. De vækster helt vildt. Så her var der nogle tal, eller hvis du vil have dem i procenter, Ja, eller hvad? Vil du have tallene? så har de har lige haft regnskab her for 2 dage siden, som var et super godt regnskab. Og man kan se her, at de har øget deres cross-border volume, altså det totale antal penge, som bliver overført via deres platform med 25%, og de har øget deres indtjening med 21%, og så har de sænket deres cross-border take rate, altså det antal penge, som de tager for per overførsel med 4 basispoint. Det lyder ikke så godt jo, at de sænker deres priser, fordi det gør man som regel, hvis man ikke, altså hvis der ikke er nok efterspørgsel. Men Wise har en meget klar strategi om, at de vil så vidt muligt sænke priserne så meget som muligt for kunderne, for at lave det bedst mulige produkt. Og det er også noget, man har set i andre virksomheder. Man kalder det de her scaled economy shared. For eksempel Amazon og Costco, Ryanair måske også, som ligesom bruger deres stordriverfordele til at gøre det billigere for deres kunder og skabe et bedre produkt for deres kunder. Og det gør, at deres produkt bliver mega eftertragtet, og det gør også, at de så når en skala, hvor at de lige pludselig ikke har nogen konkurrenter, fordi at konkurrenterne kan ikke konkurrere med deres pris, fordi har de lave priser på grund af deres skala, og så er løbet ligesom kørt. Så kører bussen bare for Wise. Mr. Beast er også et godt eksempel på en scaled economy share. Og de har så haft mega meget vækst i deres, altså de penge, der er blevet overført, og den øverste der kan man se, hvor meget vækst der har været i antallet af aktive kunder, og de har vækstet 20% siden sidste år. Og ja, og man kan se længere nede, den der customer balances, der er de vækstet 31%, altså det antal penge, som folk har stående på deres Wise-konto, som de så bruger på at tjene penge fra obligationer, og så distribuerer de nogle af de penge tilbage til kunderne, men beholder så også nogle af dem selv, hvilket selvfølgelig også er en mega lukrativ forretning, fordi at det er jo en gratis forretning for dem. Det koster dem ikke noget. Og de tjener så også penge på nu, det er måske, jeg ved ikke om det er i næste tur, de tjener også penge på deres kreditkort, fordi man kan få sådan et Wise-kort, hvor man har sine penge på sin Wise-konto stående derinde. Og der kan man se, at det er så også vækstet 30% siden sidste år. Det er en virksomhed, som vokser mega hurtigt, og som er meget fremtidsfokuseret ved at sænke deres priser, og som indtil videre har eksekveret virkelig godt. Og som det ser ud lige nu, også har en rigtig god fremtid foran sig. Også fordi de lige har øget deres omsætningsvækst i det seneste kvartal, hvilket er meget godt klar, når man når op i den skala der, hvor man, hvad var det, 34 trillioner, de overført. Ja, det er en virkelig fed virksomhed. Handles til en PE-ratio på 25, tror jeg, og er i gang med at blive børsnoteret i USA også, fordi de forventer, at de kan få en højere værdiansætning der, fordi at det er en fintech, som vækster hurtigt, så de synes, at de burde blive handlet til mere end det, de gør. Det er selvfølgelig en lidt kortsigtet måde at tænke investering på, men jeg tror virkelig, det er en virksomhed, som kommer til at dominere pengeoverførsler i fremtiden. Nu er en anden vigtig ting. De er også begyndt at få mange virksomhedskunder, fordi nu har de ligesom fået lavet deres netværk og har de her bank-ish licenser, som det kræver i de forskellige lande, som de jo har i alle de lande, som man skal kunne sende penge til. Men når de så har dem, så kan de jo gå ned til dem, og nu også få virksomheder, som jo også skal overføre over landegrænser. Banker, som jo plejede at bruge det her SWIFT-system, det langsomme system, de begynder også nu at gå over til Wises netværk. Så blandt andet Nu Holdings har de lige fået som kunde, som vi kommer til at snakke om senere, og andre banker. Så det er også bare endnu en ny måde, de kan vækste på, uden at det nødvendigvis koster dem særlig meget mere, fordi de har allerede lavet benarbejde. Okay, så skulle jeg netop lige til at spørge, vil JP Morgan kunne lave det samme som Wise, eller Wise et system, som JP Morgan vil købe? Wise er et system, som JP Morgan vil bruge. Altså vil JP Morgans, altså det vil være en kunde for Wise. Fordi det var nemlig også det, jeg tænkte, at okay, kan nogle store banker ikke bare gøre det samme? Men det gør de ikke. Også fordi det kræver mange år at få så mange licenser, som de har fået. Det er ikke bare noget, man lige får. Så det kan både betale sig for dem at bruge Wises platform, som jo så også er mega billig, og de har været vant til at bruge det andet system, så det er også mega billigt for dem. Så det er bare en win-win. Vi har det jo med, August, at tale aktier, som vi investerer i meget op, og så ender vi med at have to porteføljer, der minder ret meget om hinanden, fordi at vi ligesom får overbevist hinanden om, at det er en god idé. Wise er en af de aktier, som faktisk adskiller os lidt, fordi og det er ikke fordi, at jeg ikke tænker, at det er en god forretning, det er bare fordi, at jeg simpelthen jeg er ikke helt blevet overbevist endnu, og har den ikke i min portefølje. Nej. Jeg tænker også, er monopolet, altså får de sådan en Mastercard-effekt, altså hvor at det giver mening, jo større det bliver, jo mere giver det mening for alle andre også at bruge dem. Altså er det der smørt? Det.
Ja, det er sådan, jeg ser det, at det er deres skala, der gør, at de får en mål, fordi de deler ud af deres skala, indtil der ikke er nogen, der kan konkurrere med dem. Og så kan det bare bedst betale sig for folk at bruge dem, og det kan ikke betale sig for nogle andre virksomheder at prøve at gøre det, de har gjort. Så vil det i hvert fald koste dem en masse penge i rigtig mange år. Altså, det bliver sådan lidt ligesom, at Wise lægger nogle jernbaner, og så giver det ikke rigtig mening at bygge jernbaner lige ved siden af, fordi det er kæmpestore omkostninger at få det skabt, og virkelig billigt, når det er lagt. Altså, og virkelig dyrt at få lagt. Ja, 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 lige præcis. Jeg tror også, de kalder dem faktisk Rails, det som de overfører penge med, Nå, okay. eller Jamen, deres det kan jeg godt system se. der, så ja, det passer meget godt til. Men det er også, Men ja, det er også tarveligt for en virksomhed, som producerer noget, som de jo tydeligvis tjener mange penge på, og så bare gør det endnu billigere. Ikke fordi der er konkurrence, men fordi de kan. For jo billigere det gør det, jo mindre incitament er der vel også for andre virksomheder til at prøve at bygge noget af det samme. ja, Der er ikke nogen, der bygger en ja, virksomhed, og så kan charge højere priser for det, og så forvente at overtage mange af kunderne. nej, nej, præcis. Det er det nemlig ikke. Så det er derfor, der er de konkurrenter, som der er nu, som sagt er Revolut, fordi de kører også noget af det samme, men så vidt jeg har forstået, er det bare ikke lige så, altså de er ikke lige så fokuseret på, dels at gøre det billigere, og dels så går Wise også mega meget op i transaktionshastigheden. Altså det er noget, de snakker om ved hvert eneste møde, hvor mange procent der bliver overført instantly og sådan. Jeg ser det lidt som sådan lidt, det er sådan lidt en Jeff Bezos tilgang, at det skal bare være så hurtigt og så billigt som som muligt. Det skal bare være, det skal sgu bare være nemt. Altså, der er jo gigantiske økonomier, og der er gigantiske økonomier, hvor at folk flytter fra arbejde i Europa og altså Mexico, USA og Indien, Bangladesh og Australien og Indonesien, de overfører jo som regel penge frem og tilbage. Så det er der jo også bare, det er Det også kan vel lidt, også altså det er bare, ja. en del af en makrotrend. Altså, der kommer nok til at være flere internationale overførsler i fremtiden, end der er nu, ikke? Jo, Har du gjort dig nogen altså lidt, overvejelser Har du gjort dig nogen overvejelser i forhold til, fordi det er jo noget af det, som at kunne sende penge over nationer, eller på tværs af nationer, og gøre det virkelig hurtigt, det er jo også det, som mange kryptovalutaer ligesom brander sig på, at det er smartere end det system, vi har nu, fordi at man kan gøre det virkelig hurtigt via en blockchain. Er det noget, du overvejer? det tror jeg også er en stor del af grunden til, at den ikke handles sådan super dyrt. At den handles jo, hvad var det, til en P på 25, og det er sikkert det samme, de vækster i omsætning. Så man kan sige, at den handles billigt, men det er så også fordi, at der er mange, der snakker om de her stablecoins, fordi det bliver gratis at overføre dem, angiveligt. Men sådan som det ser ud lige nu, så koster det stadig betydeligt mere at onboard og offboard, tror jeg, de kalder det, at gå fra kroner til stablecoin-kroner. Øhm, så det kan overhovedet ikke betale sig endnu, og de bliver spurgt til hver eneste regnskab, hvordan de forholder sig til stablecoins, og de siger, at den dag, de kan se, at det bliver billigere at overføre penge med stablecoins, så integrerer de det i deres systemer. Så man må også lidt stole på ledelsen, at de altså er med på beatet. Det må man jo næsten antage, fordi de hører jo ikke andet end stablecoins. Nej, nej. Men det er selvfølgelig, altså nu er jeg ikke ekspert på stablecoins og kryptovaluta, så det altså på den måde, man kan Heller ikke vide, hvad der kommer til at ske. Heller ikke, ja, men det er vel også et argument for, at der taler for det her, at jeg tror, vi vil være nysgerrige på markedet og ny teknologi, som vi er, så tror jeg, at vi har ret gode forudsætninger for at være nogle af ikke af de første, men at være hurtigere end vores forældre i hvert fald, til at vide, hvad stablecoins er, ikke? Ja, Og så længe, at det ikke er en udbredt viden med kryptovaluta og stablecoins osv., så kan man måske sove ret trygt om natten i forhold til, at det stadig bliver de her fiat currencies, der kommer til at ja, jamen det er rigtigt. Hvis de kommer til at gøre det tæt på gratis, så, så vil man måske hellere betale de 20 øre, det koster at få lov til at beholde den i en valuta, som man er vant til, og ikke en eller anden tech-valuta, som man måske ikke rigtig forstår. Agtigt. Ja, og også fordi, at, som du siger, hvis det, så længe at butikker og så videre ikke godtager stablecoins, hvilket jeg ikke kender nogen butikker, det kan være, at så fejl, der gør, så er det jo også både noget, der sikkert tager lang tid at skulle omvende samfundet til at skulle tage imod stablecoins, men også så længe man skal lave den der transaktion mellem rigtige kroner eller rigtige penge, eller nu siger jeg rigtige penge, fiat-penge fra stablecoins, at hvis den vekselrate dyr, så har Wise jo stadig et stort marked. Altså hvis de kan overføre pengene billigere, end hvad det koster at få det vekslet tilbage. Ja, Det er en ret det har upopulær aktie. Der er 99 ejere på Nordnet. hold da kæft, ja. Det er... Jeg ved ikke, hvor jeg har fundet den hen. altså gider den, det er jo ret stort. Eller hvad? Er det det? Hvad står der? 9,8 milliarder Great Ja, British Pounds. Ja, de har cirka en milliard i cash, så det kan man også lige trække fra. Næsten en milliard. Vildt. Ja. Spændende. Og lige en sidste ting. De har ret organisk vækst. De siger selv, at cirka 70% af deres nye kunder, de kommer fra word of mouth.
som jo er gratis kunder, som de ikke skal reklamere for at få. Og når de så har, hvad var det, 20% flere kunder om året, og 70% af dem kommer af sig selv, det er alligevel mange gratis kunder. Ja, især fordi det stiger eksponentielt, ikke? Ja. Så jeg ser det som en super virksomhed, og jeg har ikke verdens største position i det, men det kommer jeg til at have. Om de klarer sig virkelig godt i 2026, det ved jeg ikke. Måske, når de kommer til USA, kan det gøre en forskel. Men jeg er i hvert fald sikker på, at det er en virksomhed. Men mindre der sker eller sindssygt med stablecoins. Men ja, Tror du ikke, det er sådan en hvis det ikke virksomhed, sker, som kommer til at vokse nogenlunde i det pace, som de vækster? Men, de kommer ikke til at have et år, hvor de kommer til at stige 50-80%, medmindre de vækster 50-80%. Det skulle så lige være, hvis de blev sådan en standard i USA. Ja, jo, men det tror jeg. Det tror jeg. Så man må nøjes med 24% vækst om året. Det er heller ikke. Nej, Det er fordobling hver 3. år. det er ret fint. Klasse. Ja, og de guider os til omkring de 20% vækst i 2026. Så det er godt. Det er en virksomhed, som har gjort meget af det hårde arbejde, og som er meget fremtidsfokuseret. Men det var det, tror jeg faktisk. Er det en rigtig analyse af os begge to, at vi begge to er gået fra at prøve at finde sådan nogle, du ved, skjulte, meget undervurderede virksomheder, sådan rigtig value cases, til at blive mere, altså prøve at fokusere på vækst, altså fokusere på virksomheder, som har en bred motor, som vækster enormt hurtigt, og som vi også tænker kommer til at vækste hurtigt i fremtiden. Jo. Jamen, det er jeg meget enig i. Det er vi faktisk. Det er... Ja. Jo, fuldstændig. Det var samme som Warren Buffett, ikke? Som startede med cigarbutts, og nu køber han bare de bedste virksomheder på kloden. Nu er vores portefølje blevet for stor. Laver den ydmyge sammenligning mellem os og Warren Buffett, det er klasse. Ja, det minder mig sgu lidt om Warren Buffett, ja. Jeg minder jo lidt om Warren Buffett, ikke? Ja. Vi starter tidligt, August. Vi kan nå det endnu. Ja, det kan vi. Det kommer nu. Det gør det kommer. altså. Det er 2026. Ja, det bliver altså hårdt. Den her portefølje af de her 6 aktier, hvis den popper op, så er vores karriere altså sæt. Så smider vi, hvad vi har i hænderne og går ind på det her podcast, som jo er af højeste kvalitet. Den er fucking god. Okay, klasse. Ja, skal jeg kaste mig ud i min aktie nummer 2? Jeg har en god en til nummer 2, vil jeg sige. Og en ret kontroversiel en, især fordi at jeg har altid været lidt splittet med Tesla, fordi på den ene side, så synes jeg virkelig, det er en sej virksomhed. Og jeg synes jo, og man kan lide ham politisk eller ej, så kan man jo ikke underkende, at Elon Musk er en af de dygtigste entreprenører i verden. Altså det, han laver, er nogle af de vildeste ting, og hans visioner for fremtiden er jo nogle af de mest innovative... altså han laver nogle af de mest innovative produkter på kloden. Men jeg har dog med at hate lidt. Altså, jeg kan godt lide virksomheden Tesla. Jeg kan ikke lide aktien Tesla. Jeg tror, at den er drastisk overvurderet. Til gengæld, så har vi det til fælles, du og jeg, August, at vi er ret glade for Uber. Så derfor er min forudsigelse nummer 2, det er, at Tesla kommer til at afgive cirka 500 milliarder, altså en tredjedel af deres markedsværdi i dollars, til Uber. Og det er jo en stor forskel, ikke? Fordi at det vil svare til, at Uber har været 4 gange, eller stiger 500% eller 400% eller et eller andet den stil, hvor at Tesla så skulle falde de her 33%. Så det er endnu en ret bold prediction. Men lad mig fortælle, hvorfor. Tesla? Jeg har ikke shortet Tesla. Jeg tror, at folk har misforstået selvkørende biler. Jeg tror både folk undervurderer, hvor vildt det kommer til at være. Altså jeg er jo af den personlige overbevisning, at jeg tror faktisk ikke, at jeg når at købe en bil i mit liv. For jeg tror, at jeg har den tilgang til min private økonomi, at jeg skal være ret rig for at købe en bil. Og jeg tror ikke, jeg når at blive det, inden at der kører selvkørende biler, eller den udbredt ting, især hvis man bor omkring store byer. Og det er jo fordi, at den måde, som biler er på, er jo latterlig. At det er jo den næststørste investering, de fleste familier laver. De har ligesom deres hus, og så har de deres bil. Så de tager et stort lån i noget, som falder drastisk i værdi med det samme, de køber det. Og så er det en kæmpe stor udgift undervejs. Det er upraktisk, især hvis man kan ikke lave andet end at køre bil, mens man kører i bil. Man bør i hvert fald ikke. Man skal finde parkeringer, hvis man bor inde omkring København eller Aarhus eller et eller andet den stil, så skal man kunne finde parkeringer. De er pissetunge. Det kræver en masse mineressourcer at bygge hver bil, og de holder stille 99% af tiden. Altså det er jo, når man tænker over, hvad en bil er, når man prøver det ned, så er det virkelig upraktisk.
der er jo et frihedsaspekt i, at det er jo smart, at man kan transportere sig rundt hurtigt, men både ud fra et økonomisk standpunkt og ud fra sådan et naturressourcestandpunkt er biler jo sygt upraktiske. Og det aspekt, som selvkørende biler jo kan løse, det er, at de kan køre hele tiden. Når der ikke nødvendigvis behøver at være en ejer, at alle familier ikke behøver at have deres egne biler, men at man bare har en bil, når man har brug for den, så kan man dække den efterspørgsel, der er på at køre bil med en 10. måske endda en 100. af bilerne, som er i dag. Og det er jo, når man ser sådan et marked, hvor der er plads til så meget forbedring, og man ser, at teknologien begynder at komme, så bliver man jo ret hype. Ja, det gør jeg i hvert fald. Og det er jo også det, som Tesla-investorer er. Altså Tesla bliver handlet til, hvad bliver det handlet til? En markedsværdi på, det er skrevet ned her, 1,4 trilliarder dollars, billioner i dansk, og handles til en PE forward på 337. Altså det er jo en absurd dyr virksomhed, fordi at man tænker, at de her selvkørende biler kommer til at være så stor en del af Teslas forretningsmodel, at det kommer til at være den helt store selvkørende bilvindere. Det er ligesom det, som historien er. Så har de selvfølgelig også humanoids-robotter, som jo også er en stor ting, men som de altså jo ikke tjener en krone på nu, men som jo har et kæmpe stort potentiale. Min tese for Tesla, det er, jeg skal nok komme tilbage til Uber, for det er egentlig Uber, jeg er glad for, det er, at folk har misforstået markedsmekanismen i selvkørende biler. Jeg tror, at når vi går 5-10 år ud i fremtiden og ser, hvem der er vinderne, så tror jeg, at man vil sige, at jo, det er en enormt profitabel forretningsmodel at have selvkørende biler. At de kan køre rundt hele tiden, for så dyre biler heller ikke, og folk vil fortsat betale nogle penge i taxatjenester. Der, hvor at den største konkurrence er, tror jeg, kommer til at være, hvem der leverer de biler. Jeg tror, at Tesla har en first mover-fordel i forhold til, at de allerede har et stort netværk. De har været nogle af de første til at investere tungt i selvkørende biler. De er stadig bagud Waymo i forhold til sådan noget, altså antallet af kørte ture osv. Men jeg tror, at Tesla ret hurtigt kommer til at overhale Waymo. Det er min tese. Men når man går 10 år frem, og det bliver sådan et stort udbredt fænomen, eller måske bare 5 år frem, så vil der ligesom være 10 virksomheder, især nu efter Nvidia har open sourcet deres selvkørende bilteknologi og lavet et samarbejde med Mercedes osv., så kommer man til at se en masse bilfirmaer, der kommer til at gå ind på det marked. Og det er ligesom dem, der laver udbuddet af selvkørende biler. Dem, som leverer efterspørgselen på det, der skal jo være en platform, hvor man kan bestille den her selvkørende bil. Og det er så her, Uber kommer ind i billedet, fordi det her, jeg tror, Uber har en kæmpe fordel i at være det største netværk for taxakørsel allerede i dag. Uber er jo som vi kender den nu, den her platform, hvor man kan, hvis man har lidt ekstra tid, eller vil bruge det som et job, så kan man være privatbilist, og så lave sådan noget ride-sharing med andre, altså man kører taxakørsel for andre. Og så har de også en madleveringsdel, som minder lidt om Volt. Men jeg tror, det er Uber, der kommer til at levere efterspørgsel på alt det her. Jeg tror, alle bilmærker vil sige, fordi den måde, man tjener penge på en selvkørende bil, det er, at den kører. Så det er alles interesse, at de her selvkørende biler kører så ofte som muligt. Og den måde, så man kan få de her biler til at køre så ofte som muligt, eller så meget som muligt, er ved at bruge Uber. Jeg tror, at Ubers netværksfordele er så store, og bliver kun større og større, at det giver mening for alle at være på Ubers platform. Man kan også sige, at hvis ikke det er en platform som Uber, så skulle Tesla have sin egen app, og Google skulle have sin egen app, og Mercedes skulle have sin egen app, og Zoox, altså Amazon, skulle have deres egen app for taxakørsel. Og det er jo ikke at sige, og alle de kinesiske, og alle de andre. Og det er jo slet ikke for at sige, at de ikke også skal have det. Men jeg tror, at når man som person skal køre fra A til B, så vil man ligeglad med, hvad for en bil, der henter en, tror jeg, i de fleste tilfælde. Min antagelse er, at der vil man bare gå ind på sin Uber-app, fordi det er der, man hurtigt skal komme fra A til B. Og det tror jeg er det, der betyder noget. Og jeg tror også, at Uber selvfølgelig kommer til at lave et eller andet, hvor du kan bestille en type bil. Det har de jo allerede nu med, at man kan køre sådan mere high-class biler, hvis man har lyst til at betale ekstra for det. Men så min tese er sådan lidt todelt. Jeg tror, at Uber kommer til at være den helt store selvkørende bilvinder. Jeg tror, de kommer til at have samme effekt som Mastercard. Det der med, at de overværer alle transaktioner og tjener en del af det, og det er en meget mere profitabel forretning, end at producere biler. Det er min tese. Og så er der jo selve virksomhedsaspektet i det. Og det er, eller nøgletalsmæssigt, det er, at det er nemt at sige, at Tesla kommer til at miste en tredjedel af deres market cap, fordi de handles så exceptionelt dyrt i forhold til, hvad de tjener. Lige nu er Tesla, og selvom det nok er noget andet om 5 år, så er Tesla jo lige nu en virksomhed, der tjener alle deres penge på at sælge biler. Mere eller mindre. Og den vækst er toppet. Altså, de sælger ikke flere og flere biler år efter år, og de har negativ EPS-vækst osv., men handler stadig til en forward PE på over 300. Så jeg synes ikke, det er så voldsomt eller kontroversielt et bud, at den godt kunne falde 30%. Det har den gjort mange gange før i historien. Uber derimod, tror jeg, handles alt for billigt. Hvis man går ind på Uber her, så kan man se, at de handles til en forward PE på 23-24 styks. De har en markedsværdi på 170 milliarder, altså en 8. del af Teslas. Men hvis man kigger på hvor meget de faktisk tjener, så har Uber en højere free cash flow, end Tesla har. De har en langt højere vækst, de har en langt højere net margin. Deres price to
deres price to sales en tredjedel af, hvad Tesla er. Altså, Uber handles sammenlignet med Tesla langt billigere, selvom at de på alle parametre, man kan måle på lige nu, er en langt bedre virksomhed. Og det er igen, jeg hater på Tesla-aktien, jeg hater ikke på Tesla som virksomhed, for jeg tror helt sikkert også, at Tesla kommer til at have sin plads i selvkørende biler, åbenlyst. Men Uber handles som en døende virksomhed. Altså handles en P på 23, det er nogenlunde det samme som S&P her for tiden, tror jeg, gennemsnittet. Og når man kigger på, hvilken vækst det er, så er det jo voldsomt. Altså, revenue vækst på 20% om året, deres trips stiger 20%, monthly active på platformen stiger 17%, deres net income de er blevet profitable, og deres CPS stiger enormt hurtigt. Deres free cash flow er op med 45% i år, og 94% de seneste 2 år. Det kommer så også fra et meget lavt udgangspunkt. Men det er stadig en virksomhed, der er i drastisk vækst, sammenlignet med Tesla, som jo ligner, altså hvis man bare kigger på kurvene, en døende virksomhed, ikke? Altså en revenue, der er toppet og ikke har... Den er lige så høj, som den var i Q2 i 2023. Ja, vehicles delivered. Vehicles delivered, den har været flad siden 23 også. Deres free cash flow er stedet. Og hvis man ser de elbiler, der kommer ud af Kina... sorry, nu afbryder jeg dig. Nej, det er rigtigt. Det var altså, de elbiler, der kommer ud af Kina, de ser sindssygt ud. Altså, du får det samme for en brøkdel af prisen. Altså, der er nogle af dem, der er fucking fede. Prøv at se på en Yangwang. En Yang? En Yangwang U8, tror jeg. Yangwang, sådan med G, og så med W. Ja, altså Yang, sådan der, og så W-A-N-G. Yangwang. Så U8 og U9. Jeg prøver U8 først. Det er Byts luksusbilmærke. Det er seriøst en tank. Den er så sindssygt. Den kan dreje rundt på stedet. Den kan flyde. Du kan bruge den som en båd. Altså, du kan have alt med den bil. Jamen, det er så sindssygt. Det er sådan en sportsbil. Men det skulle være rimelig spækt op. De er så sikkert også dyre. Ja, der kommer i hvert fald nogle fede biler fra Kina. Jamen, det gør generelt. Kina er totalt. Vi skal købe nogle flere kinesiske virksomheder også. Ja, Xiaomi. Ja, i sådan en verden af den ene eller anden grund begynder... Ikke af den ene eller anden grund. I hvert fald, når vi fra Danmarks side føler også en lille smule troet af USA, så kunne det være, at vi skulle begynde at overveje at kigge lidt øst på. Ærgerligt, at USA er så pissedygtige til at producere gode virksomheder. Ja, det er det, jeg tager. Apropos USA. Jeg så lidt deres P-ratio. Den er 31 nu på S&P 500. Okay, så det er jo noget billigere. Betydeligt billigere. Nå, ja, men fortsæt med Uber. Jeg vil også bare lige slutte af, fordi jeg har været meget om Uber. Min pointe er, at jeg tror, Uber bliver den store vinder af selvkørende biler. Jeg tror ikke, at jeg tror, der kommer til at være langt større konkurrence med biler, fordi jeg tror, alle store bilfirmaer vil på sigt kunne producere selvkørende biler, der er gode. Og dem, som ikke kan, de tror jeg bliver sat af markedet. Måske lige på undtagelse af de der superbiler, Ferrari for eksempel. Jeg tror stadig gerne, de superrige gerne vil have deres egen Ferrari. Men folk gider ikke at have en Golf Up, eller have en jeg skal da være med hate på enkelte bilfirmaer, men i hvert fald, det økonomiske incitament for at gå all in på selvkørende biler kommer til at være gigantisk. Du skal ikke tage noget stort lån. Der er ikke nogen chauffør, der skal betale, så hver tur kommer til at koste ingen penge. Og det er super praktisk i forhold til tid, og i forhold til... Jeg tror også, at selvkørende biler kommer til at udkonkurrere tog og busser osv. Jeg så lige, at DSB havde investeret i, 230 nye tog frem mod 2033 eller sådan noget. Og jeg tror, det bliver en dårlig investering, fordi det allerede nu er lige på grænsen, om det bedst kan betale sig at tage et S-tog, eller om det kan betale sig at køre bil. Og i og med, at det bliver meget, meget billigere at køre i selvkørende biler, så tror jeg faktisk ikke, at det er en særlig god idé. Det var også et andet lille take. Men i hvert fald, jo billigere det bliver at køre selvkørende bil, eller jo billigere det bliver at transportere sig med selvkørende biler, jo større efterspørgsel på Ubers tjenester vil der være. Jo flere, der går over fra privatbilisme til at køre og have stort andel af sine ture kørt med Uber, jo større efterspørgsel kommer der til at være på Uber. Og jo bredere netværkseffekt er der. Også at man skal huske på, at Ubers absolut største udgift lige nu, det er løn til chauffører. Så snart den er væk, så er det jo 80% af omkostningerne, der ryger af at køre en tur med Uber. Og så kommer Uber til at være i den der perfekte situation, hvor det ikke koster dem noget, fordi det er et digitalt produkt, det er bare en app. Og de kommer til at tjene penge på hver tur, der bliver lavet. Og der bliver lavet, altså kørt virkelig mange ture. Jeg tror endda, det er herinde på Qualcomm, der er der en trips, hvad er det, i Q3, 3,5 milliard. Hvis man kigger det seneste 12 måneder, så er det 13 milliarder ture. Og jeg tror, det her det kommer til at stige hurtigere og hurtigere i takt med selvkørende biler. Så jeg tror, at Teslas rolle i selvkørende biler er overvurderet, og Ubers er undervurderet. Og derfor tror jeg, der kommer til at være 500 milliarder, der rører fra Tesla over til Uber. Det er min hold. Eller min... Det er så fedt. Vi shorter Tesla. Ja, men jeg ved ikke, om det var dig, der sagde det, eller om det er noget, jeg har tænkt. Men det er også bare en kæmpe fordel for dem, at der er så mange forskellige, der laver selvkørende biler. Fordi det er det, der gør det så svært for dem at lave en app til dem selv bare. Fordi at hvis de så... Altså i en verden, hvor der er 8 forskellige udbydere af selvkørende biler, kan de virkelig gøre det billigt, fordi det er vel den eneste måde, man kan tiltrække kunder på. Så skal de virkelig gøre det billigt
på deres egen app, for at folk vil foretrække den frem for Ubers app. Og ja, så du ved, det kan bare bedre betale sig for dem at køre på Ubers app, hvor de måske kan tage lidt mere for det, end hvis de skal tage at gøre det billigere på deres egen app for at tiltrække kunder. Og så føler jeg, så er der også bare et win for Uber. Ja, Så det er og så er bare, der nogle kæmpe netværksfordele, ikke? Jo, hvis du er i en by, hvor altså, der kommer sikkert til at være variation, alt efter hvad for en by du er i, med hvad for et bilfirma, der er stærkest i den by. Og hvis du er afhængig af Mercedes app i en Tesla-domineret by, så er det ærgerligt, ikke? Fordi så kommer du langsommere fra A til B. Og den der med at have en stor platform, som bare er det, der kører mest effektivt, altså at have de der selvkørende biler kørende hele tiden. Jeg tror, der skal være en stor fælles markedsplads. Og jeg tror næsten, at det bliver et monopol på det Uber. Og måske bliver det et duopol, at sådan noget som Lyft i nogle områder også giver virkelig god mening. Men jeg tror, det er platformene, dem der leverer softwaren, der kommer til at tjene pengene på det. Og jeg tror ikke, det på samme måde er bilfabrikanterne. Plus, at der jo også er mange andre aspekter i Uber, som er smart, fordi at de også har allerede integreret mange af de der andre produkter, sådan noget med, at hvis jeg skal fra A til B, og der er en på på turen, som også skal det samme sted hen som mig, at man kan blive plukket, eller sådan få et lift. Og så er der hele den der madleveringsdel, som jo er halvdelen af Ubers... den er slet ikke blevet nævnt. Halvdelen af Ubers indtjening, ikke? Som kommer fra delivery, som jo også er meget hurtigt, hvis det er 20%. Ja. Hvad siger deres mobility med? 17%. Der er Ubers direktør, Dara, der jeg tør ikke at ødelægge hans efternavn. Men han siger jo også, at hans, altså han kan jo godt se, at Uber er virkelig en billig aktie, og det er også derfor, at de bruger så mange penge lige nu. De er sådan et gyldent spot, hvor de handler billigt. De kan købe virkelig mange aktier tilbage, hvilket også er det, de gør. Og så du har den der perfekte. De vækster meget, de er profitable, de kan bruge profitten på at tilbagekøbe aktier, fordi at deres produkt i sig selv er skalerbart. De behøver ikke at lave en masse ekstra investeringer for at gøre deres produkt meget bedre. Så ja, men det er rigtigt. Men der er lige den samme snyder der, som med Duolingo, med at de har haft den der skattefordel, som gør, at de ser mega billige ud nu. Det er også derfor, man skal lade være med at tage trailing 12 months pay. Man skal kigge på den forward pay, fordi at have en pay på 10, det vil være fuldstændig latterligt. Ja. Men ja, det kan man jo også sige, at man pay på 23. Det lyder også latterligt for en virksomhed, der vækster 20% om året. Ja. Med netværkseffekter. Jeg tror virkelig, at det er en keeper. Det er også en virksomhed, som jeg har købt op i, er det 3 eller 4 gange eller sådan noget. Jeg er ikke et kæmpe plus endnu, også fordi dollaren er faldet så meget. 8%, 9% i dollar og 1,5% i danske kroner. Men jeg har købt op i den 4 gange. Det er sådan en, jeg er ligeglad med, om den kommer til at stige eller falde, så er det sådan en aktie, jeg vil blive ved med at købe op i, indtil at den størrelse, som jeg tænker, den skal være. Ja, men jeg er også enig. Der skal meget bullish på dem. Jeg vil ønske, at det være lidt kritisk. Ja, og være lidt kritisk på Uber? Ja, hvis vi kunne være lidt kritiske mod hinandens virksomheder, det ville også være meget godt, men det er måske et andet format. Men det er vi bare ikke, fordi vi er bare enige. Jeg prøvede at være det med blockchain, men den kom du godt fra. Ja, det er rigtigt. Det mig lidt, at du havde svar. Det var faktisk god. Ja, men det er rigtigt. Det var faktisk god, fordi det er også det, som investorerne er bekymrede om. Ja. Nå, men August, vi skal til vores begge muligvis favoritaktie. Hvad vil du ikke afsløre den sidste? En neobank i Sydamerika, og det er New Holdings, hvis man ikke har regnet det ud. En fuldstændig fantastisk bankvirksomhed, som har revolutioneret den måde, man laver bankvirksomhed på, i hvert fald i Sydamerika, men nok også kommer til at give et skub til hele verden. Hvis de ikke selv gør det, så får de i hvert fald andre til at gøre det, fordi ellers så giver de sgu baghjul. De startede i Brasilien, og har nu har vækstet helt vildt der, har været 60% af markedet, tror jeg, og har så udvidet til Mexico og Colombia, og har faktisk eksekveret virkelig godt på den udvikling, som det kan vi også snakke om bagefter. Men de har i hvert fald revolutioneret bankvirksomhed ved at gøre det hele digitalt først, eller sådan, de har lavet det sådan telefonbaseret i første omgang, fordi at bankverdenen i hvert fald i Brasilien var meget sådan gammeldags før det, og det var baseret på de der afdelinger, som lå rundt i landet, og det var primært kun folk, som boede i byer, eller som havde biler, eller som var rige, som havde adgang til banker. Så det var faktisk et virkelig underbanket land, indtil at New Holdings så kommer og laver den her digitale løsning, hvor du kan have bank på telefonen, og jeg tror ikke, de har en eneste fysisk afdeling, og kan så give både bankydelser til mega mange mennesker, hvilket er mega godt, og de kan så også holde omkostningerne mega meget nede, fordi det hele er digitalt baseret. Så det er et kæmpe win for virksomheden, og et kæmpe win for kunderne, og har også virkelig bare eksekveret godt, og derfor fået så stor en markedsandel i Brasilien, og tjener flere og flere penge på de mennesker, jo længere tid de kunder, og har som sagt så også udvidet til Colombia og Mexico nu, og er i gang med at penetrere de markeder også, og kører lidt bare samme model, som de har gjort i Brasilien, og det virker også bare, ser det ud som om. Altså, de vækster helt vildt. Og det tyder på, at de bare kan køre samme model igen og igen og igen, indtil de har i hele Sydamerika, og
måske også begynder på Nordamerika, og måske også, og nu ved jeg ikke, om jeg drømmer lidt, begynder på Afrika og alle mulige andre lande, som måske også kunne bruge lidt flere banker. Der kan man sige, at USA i hvert fald måske er lidt mere mættet, men de har stadig, der er stadig et kæmpe marked. Jo. De vækster. Jeg ved ikke, kan du finde den der graf, hvor de med antallet af nye kunder, jeg ved ikke, om de har den med i den her. Det ser i hvert fald bare helt vildt. Det var ikke den, jeg tænkte på, men ja, der kan man se, at det går i hvert fald stærkt. De vækster 27% i antallet af nye kunder, og det er jo ikke små tal, vi snakker om. Det er jo 127 millioner? Ja. 127 millioner i alt. Jeg kan ikke lige regne ud, hvor mange millioner mennesker der er, men det er i hvert fald det er mange mennesker. Og samtidig med det øger de omsætningen per kunde, så man kan se den til højre, med 30%, og det fører så til den her omsætningsvækst på 73%, som er fuldstændig sindssyg. Og det samme med deres indtjening, som man også kan se. Skal jeg lige finde den frem på kort? 70%, det lyder sindssygt. De formår altså at øge deres antal af kunder og omsætning per kunde, samtidig med, at de reducerer kosten, eller prisen, som de skal betale per kunde, som jo bare fører til eksplosiv indtjeningsvækst. Ja, den er meget god, den der. Ja, der kan du se cost to serve. Som jo er mega, mega lav i forhold til omsætningen. Og det er en fantastisk virksomhed, og hvad jeg kan forstå på kunderne, så elsker de Nubank. Altså det er som om, det har været Guds gave til den brasilianske befolkning, og nu også til Colombia og Mexico. Jeg skrev et brev om det, hvor jeg skrev noget om kundetilfredsheden, hvor jeg sagde, at der er den der NPS-score, Net Promoter Score, hvor man spørger, hvor sandsynligt det er, at du vil anbefale virksomheden til en ven, hvor skalaen går fra minus 100 til 100, hvor Nubank ligger på 90, hvilket vitterligt er den højst scorede i verden af store virksomheder. Det er kun sådan historisk, det er de der virksomheder, der kommer et kult bagved, ikke? Altså sådan Tesla i starten, da man ligesom følte, at man var i gang med den nye grønne bølge af elektriske biler, eller Apple, som jo har en kæmpe stor kundeloyalitet, så ligger Nubank som noget af det højeste i verden. Ja, det var fantastisk. Så får man også god samvittighed. Ja. Samtidig med, at man tjener mange penge. Ja, det er crazy. Altså, Nubank er den perfekte forretningsmodel. Det der med, at de vækster enormt meget i antallet af mennesker organisk, fordi de har nogle gigantiske netværksfordele. De er meget profitable og bliver mere og mere profitable, fordi at jo længere tid man har været kunde hos Nubank, jo mindre koster man banken at have, eller koster det for banken at have dig som kunde, og jo mere tjener Nubank på dig som kunde. Altså, så de markeder, der ligesom har været, Brasilien er det også første marked, der kan man se kurven for, hvad de tjener per person, der bare stiger og stiger år efter år. Her kan man se det i Brasilien, der har de gået fra $6,5 i Q3 19 til at tjene $13,5 per kunde. Og det er jo i gennemsnittet for Brasilien, men igen, dem, der ligger højst, ligger på sådan noget, hvad var det, 2022, vi fandt ud af sidst, dollars om måneden. Jeg prøver lige at finde det her. Det er nemlig inde på Q2, tror jeg, det var. Ja, jeg kan lige finde den præsentation. Den kommer. Vil finde den, ja. Yes, den kommer her. Ja, den er der på side 9 af det. Jamen, det er så sindssygt at se. Den der. Altså, var det ikke det, du tænkte på? 27. Jo, at hvis du har været kunde hos Nubank i 96 måneder, så tjener de $27 om måneden for dig. Eller omsætter de for $27 om måneden. Og de har en cost to serve på 80 cent, ikke? Altså, det er virkelig en profitabel forretningsmodel, og det koster dem ingenting at have dig i lang tid. Altså, jeg bliver så sindssygt hype eneste gang, jeg taler om Nubank, fordi det er sådan den handles ikke dyrt. Altså, man skulle tro, at mange af de der fintech-aktier, der er, du ved, forrest i den innovative sektor inden for fintech, altså de revolutionerede markedet, skulle handles til en P på 100. Men jeg tror, der er noget at gøre med, at markedet ser nu som en bank, og værdisætter det som en bank, en traditionel bank, som man har gjort indtil nu, hvor man primært har kigget på price to book, som gerne må ligge imellem 1 og 2, cirka. Helst ikke højere end det. Og hvor når man kigger på den nu, jeg ved ikke, om du kan finde den inde på Qualtrim, har en price to book på 8. Så det ser jo mega dyr ud traditionelt set, men har så en forward PE på 20, som jo er rigtig billigt, hvis man overvejer deres indtjeningsvækst. For eksempel deres EPS, som vokser 45%. Og vi synes jo, at det er mere fair at kigge på PE-ratioen, for eksempel, og free cash flow, i hvert fald PE-ratioen, fordi at vi ser det som en... Altså, det er jo både en traditionel bank, men de tjener også penge på andre måder, som minder mere om en fintech. Og så det er derfor, at det er bedre at kigge på indtjening. Du skal se Nubank som en tech-virksomhed. Det er en tech-platform. Du kan bruge den som bank. Traditionelle banker bruger milliarder på at købe fancy bygninger, som de har nogle store, flotte filialer med en masse mennesker, der er ansat til at give dig en personlig kundeoplevelse. Og det gør Nubank ikke. De har en af de bedste AI-modeller på kloden til at bankgodkende dig til lån og til at svare på alle de spørgsmål, du har omkring din bank. Og det viser sig også, når man kigger på, hvor gode deres kunder er til at betale tilbage til tiden, at de matcher
de bedste banker på kloden, så de kan tilbyde lån til folk, som de tjener penge på, fordi det er jo det, banker tjener penge på traditionelt, det er at låne penge til folk og tjene pengene på renter. Og hvis Nubank kan give folk lån, som de betaler tilbage til tiden, uden at der skulle være et menneske ind over det, så er det en meget, meget profitabelt. Kunden får det samme. Og kunden får det Helt samme. lige så Kunden glad får også. svar. Jeg er i gang med at købe lejlighed selv. Det har været et shitshow at tale med 4 forskellige banker og skulle sætte sig ind i alt det her. Der har været virkelig dejligt, hvis man kunne få svar med det samme på mange af de her ting. Og nu kommer vi nu. Jeg tror, temaet for det her podcast indtil videre har jo været netværkseffekter. Og det er jo også det, der er med New Holdings. Det er, at du får meget mere end en bank. Fordi at når du har 100 plus millioner kunder i din portefølje, eller hvad man siger, så kan man også sende dem hen mod produkter og tjene på alt muligt andet end banktjenester, som er enormt profitable. For eksempel har de lavet et samarbejde med Uber, hvor man får 6 måneders gratis Uber One medlemskab. Man kan sende dem efter telefonselskaber, forsikringsselskaber, have deres, ligesom American Express har med rejser osv., have nogle rejsefordele osv., så de bare tjener kassen på, uden at det er nogen omkostninger for dem. Ja. Og så det er perfekt. Det er bare printpenge. Det er bare printpenge, og det er seriøst den mest skalerbare forretningsmodel, det der med at have et produkt, der er så godt, så man kan levere så billigt, og have en kæmpe høj profit per nye kunde, man får. Fordi at deres udgifter er selvfølgelig stigende, fordi det er en virksomhed i vækst, men den stiger langt langsommere end deres indtjening. For ikke at sige, at jeg var til et foredrag med dem, hvor de sagde, at 50% af deres medarbejdere arbejder på produkter, som ikke er tilgængelige for deres kunder endnu. Altså det viser bare, hvor innovativ en virksomhed det er, at de har råd til at have halvdelen af deres arbejdsstyrke til at arbejde på produkter, de ikke tjener penge på endnu. Ja, det er fedt. Også fordi så ved man også bare, at de er fremtidsorienteret. Ikke ligesom, det er også det, der var problemet med de gamle banker i Brasilien, at de lurer sgu lidt på laurbærne, eller hvad man siger. Fordi de tjente støtte med penge, men så behøvede de ikke innovere. Så det er fedt, hvis det er nogen, der rent faktisk gør sig umage for at levere et bedre produkt. Ja, fordi folk hader banker. Alle er afhængige af banker, fordi at de skal låne penge til huse, og de skal låne penge til biler, og man skal have et sted, hvor man får udbetalt sin løn. Men alt ved banker koster penge, og alle hader det der med, at når man har 100.000 kroner stående i banken, som banken jo investerer i alt muligt andet, så får man måske 1% i rente eller 2% rente på sin konto. Men hvis man skal låne penge af banken, altså det, som de gør af dig normalt, så skal du lige pludselig betale 4-5% i rente. Og det er jo en forretningsmodel, som jo er sindssygt profitabel for bankerne, men som efterlader alle kunder med en følelse af, at man bliver snydt. Sådan havde jeg det i hvert fald, eller sådan har jeg det. Ja, og det gør man jo også lidt. Ja. Men man er nødt til. Altså, det er jo en tjeneste, som ikke kræver noget af en bank. De har så mange penge, fordi der er så mange, som har penge stående i banken, og der er aldrig en situation, hvor de alle sammen vil have dem ud på samme tid, så de kan investere de penge, som folk har, og tjene kassen på det, og så kan de ovenikøbet låne penge tilbage til dig, og tjene kassen på det også. Så det der kommer en ny innovativ bank, som New Holding, som jo har samme forretningsmodel, men som bare gør det langt bedre og langt billigere, og kan tilbyde langt bedre renter, fordi deres omkostninger per kunde er så meget lavere end traditionelle banker. Altså en bank, som folk faktisk godt kan lide, er jo et kæmpe sejr. Ja. Og så har han næsten til 20 gange earnings. Ja. Jeg tror, at det er sikkert at sige, at det er en virksomhed, der kommer til at omsætte med 25% plus de næste 5 år. Alt andet vil virkelig overraske mig. Og hvis du har 25%, fordi de allerede, det tror jeg. Der er ligesom en lang hale på deres indtjening, fordi de har allerede proof of concept, fordi dem, der ligesom var der til at starte med, de er mega profitable for forretningen. Så alle dem, der er kommet siden, man ved, at de kommer til at tjene banken flere og flere penge per måned, i takt med, at de er i banken i længere tid. Og i og med, at de vækster deres kundetal så hurtigt, så ved man, at der er en lang hale for indtjening. Ja, og man kan se, at udviklingen i antallet af kunder udvikler sig i samme SK, som det gjorde i Mexico og Brasilien. Udvikler det så... Nej, okay, jeg starter lige forfra. Og man kan se, at udviklingen af antallet af kunder i Mexico og Colombia udvikler sig i samme SK, som det gjorde i Brasilien. Ja, den kan lige finde. Og man kan måske antage, at den fortsætter nogenlunde ligesom den gjorde i Brasilien. Ja, så man vil relativt præcist kunne regne ud, hvad deres indtjening bliver de næste par år, hvis de følger samme tilvækst i kunder og samme vækst i omsætning per kunde. Og så kommer der bare en masse ting oveni, at de nye lande, de kommer ind i, og de nye produkter, de udvikler. Fantastisk virksomhed. Fantastisk virksomhed. Kæmpe sej. Det er også klart den største i min portefølje. Fylder den 20% af min portefølje eller sådan noget. Det er ret 23,5% af min portefølje lige nu. Og den, der fylder næstmest, er jo en ny virksomhed, som er min sidste, som jo er Roblox, som jo er... nu skulle jeg sige til dem af jer, der ikke ved det, men der er ikke nogen af jer, der kender mig, antager jeg. Så
Jeg arbejder på en skole til dagligt, og det er jo ikke en arbejdsplads, man forbinder med et sted, hvor man vil finde på gode investeringsidéer. Men når alle elever taler om et produkt, som man ikke selv kender, så er det i hvert fald værd lige at tjekke ud. Nogle gange i hvert fald. Og alle elever, om du går i 2. klasse, eller om du går i 8. klasse på min skole, spiller Roblox. Og det overrasker mig, for der er meget få på min alder. Jeg kender ikke nogen. Jeg har aldrig selv spillet det. Jeg kender ikke nogen på min alder, der selv gør det. Så det tror jeg er første gang, hvor jeg sådan teknologisk virkelig har følt mig gammel. Men så tjekkede jeg Roblox ud, og så er jeg bare blevet kæmpe begejstret for virksomheden siden. Det er den her, til jer, der ikke kender det, så er Roblox jo den her platform, hvor man kan udvikle spil og verdener. Så det Roblox egentlig står for, det er at levere den software, som gør, at man at andre udviklere kan komme ind og udvikle spil og områder og butikker og så videre i sådan en digital verden. Man kan sammenligne det meget med hvad Facebook prøvede at få op at stå med Metaverse. Så det er det her virtuelle univers, som Roblox ligesom har fundamentet af, og så er det andre udviklere, der producerer spillene. Det er altså ikke Roblox selv, der producerer de spil, der er på tjenesten. Og det er en vanvittig virksomhed, det er et vanvittigt koncept. Altså den måde, de tjener penge på, det er, at de sælger digital valuta, som man kun kan bruge inde i spillet. Så man kunne bruge $100 på at købe den her valuta, der hedder Robux, og så inde i spillet, der kan man så købe toys til sine karakterer, man kan købe adgang til spil, man kan købe ting inde i forskellige spil. Og de eneste udgifter, som Roblox har ved det er, at de her Robux, altså valutaen inde i spillet, kan de her udviklere, når de tjener det inde i spillet, hive ud og veksle tilbage til dollars. Så det eneste Roblox har er sådan store udgifter, udover selvfølgelig datacentre og plads osv., det er at udbetale penge til de her udviklere. Det er lidt en weird virksomhed. Men forretningsmodellen, når man tænker over det, er virkelig genial, fordi de kan printe noget, som har en værdi ud af den blå luft. Det koster dem ikke noget, eller det koster meget, meget lidt at sælge de her digitale valutaer. Og så har de en transaktionsgebyr, så hver eneste gang du køber noget ind i spillet, så fjerner Roblox-platformen 30% af det beløb. Det vil sige, at hvis du køber 100 Robux ind i spillet, så er de væk eller brugt på 3 dage i gennemsnit. Og så er de alle sammen endt, eller de sidste af dem, det der ikke er blevet fjernet i de der transaktionsgebyrer, de er så endt hos udviklerne inde i spillet, som måske kan veksle det til dollars, og så tjene deres penge den vej igennem. Men der er nogle sindssyge netværkseffekter i det, fordi at jo flere mennesker, der bruger Roblox, jo flere penge, jo mere profitabelt er det som udvikler at være på Roblox og producere spil og verdener osv., og jo mere profitabelt det er for dem, jo bedre og dygtigere udviklere kommer der, og jo bedre bliver produkter. Så det er hele tiden, det bygger oven på hinanden. Jo flere brugere, jo bedre spil, jo flere brugere osv. Og det er jo... Det er også derfor, man ser, at spillene bliver så meget hurtigere bedre derinde. Har jeg ladet mig fortælle igen. Jeg spiller faktisk ikke spillet selv. Jeg interviewer mine elever omkring det her. Jeg gør jo. Jeg har været inde og spille. Du har været inde og spille. Brain Rot. Var det fedt? det var svært. Men jeg holder mig til LOL. Du holder dig til LOL stadig efter 10 år. Ja. Men hvis vi lige skal gå tilbage til Roblox, så er det jo en virksomhed, som er kæmpestor. Der er 150 millioner daglige aktive brugere, og 400 millioner månedlige aktive brugere. Det svarer til, USA er på den hele tiden, ikke? Eller en gang i måneden minimum. Og det vilde ved det her, det er, at de her 150 millioner mennesker, som dagligt er på Roblox, de bruger i snit 150 minutter om dagen på Roblox. Det er 2,5 time. Det er til sammenligning, der har TikTok, som jeg troede var den mest afhængighedsskabende platform på kloden. Der prøver den gennemsnitlige bruger 95 minutter, og Instagram er det 50 minutter om dagen. Så det er dobbelt så godt som TikTok. Det er sindssygt. I det seneste kvartal blev der brugt 40 milliarder timer på Roblox af deres brugere. Kan du ikke finde det sidste regnskab? Fordi lige nu så ser vi bare på nu. Jo, undskyld. Jeg finder den frem her. Det er ufattelig lang tid. Det er ufattelig lang tid. Ufattelig lang tid. Altså, man kan ikke forestille sig det. Men her kan man se, se de her næsten 40 milliarder timer, der bliver brugt. Og det er... Det er vanvittigt. Altså, det er vildt at have bygget en platform, hvor at man bruger så meget tid på den. Også ud fra et forretningsmæssigt, men det er også bare en virksomhed, der ikke, altså på alle mulige, de har vækst i daglige aktive brugere, den steg 70% seneste kvartal sammenlignet med året før. Hvis man kigger på deres timer, så er der 91% flere timer end året før. Kigger man på deres omsætning, så er der 50% mere end året før. Og man skal passe på med at kigge med omsætning, fordi at de må ikke, den måde, man Roblox bogfører, er ikke gennem omsætning. Der skal man, fordi deres omsætning bliver ligesom spredt ud over længere tid. Man skal kigge på bookings, og man skal kigge på free cash flow. Og hvis man kigger på deres bookings, så er de op med 70%. Booking, det er, når de køber Robux ind i spillet. Så når de bruger 100 kroner på at købe digitale valutaer, så bliver der noteret 100 kroner i bookings. Så det giver et bedre øjebliksbillede end earnings og revenue. Eller omsætning. Det, der er lidt et red flag med Roblox, det er, at deres average bookings per daily user, den er ret stabil.
Der havde jeg selvfølgelig håbet, at det havde været samme effekt som på New Holdings, hvor den gik opad. Men udover det, så er der næsten ikke noget, man kan klage over i Roblox. Særligt ikke, fordi at Roblox er kendt som en platform for børn. Altså det er kendt som at være en platform for 8-10-årige børn, som spiller virkelig lav kvalitet sammen med deres venner. Men når man kigger på, hvem der er de hurtigst voksende segmenter, så er det faktisk mellem 17 og 24, der ligesom er den hurtigste aldersgruppe, der vækster. Og at man kan se, at deres aldersgruppe bliver ældre. Deres hurtigst voksende segment, det er mellem 17 og 24-årige. Og man kan også se her, at ud af de... at det er langt den største del af deres brugere, der er 13 plus. Og det er jo en rigtig positiv ting som investor, fordi at der er en ting, som er en universel sandhed, og det er, at man bliver rigere med alderen. Børn har generelt få penge, og unge, ældre, voksne mennesker har generelt flere penge. Og så er der lige, jeg vil gerne lige vende tilbage til det der med, at alle bruger, eller den gennemsnitlige daglige bruger bruger 2,5 timer på platform om dagen. Virksomheden tjener næsten ingen penge på annoncer endnu. Og det svarer til at have en YouTube eller en Meta, og så have den platform med virkelig mange millioner daglige aktive brugere, og så ikke køre annoncer på det. Jeg tror ikke, at det bliver salg af Robux, der bliver Roblox's hovedindtægt. Jeg tror, det bliver annoncer i fremtiden. Og jeg tror, at de måske kommer til at kunne lave annoncer, der er meget mere effektive end dem, vi ellers kender fra videoer. Fordi man kan integrere annoncerne i spil, som er der, hvor man har hovedfokus. Og man ser det allerede med, at Netflix har en verden derinde, Spotify har en verden derinde, Gucci har en verden derinde, Costco og Walmart har en, Taco Bell har en. Det er virkelig blevet et sted, hvor store virksomheder ser, okay, vi har en eksplosivt voksende brugerbase, som kommer i en alder, hvor de kan bruge penge. Det marked vil vi selvfølgelig gerne ind på. Så der har også været nogen sådan noget, hvor at du gør nogle ting i spillet, og så kan du få noget ud af det i den virkelige verden. For eksempel Taco Bell. Jeg tror, det var Taco Bell. Det var det ikke. Det var, hvad er det andet? Dem, der laver burritos. Burritos. Ja, Chipotle. De har lavet et samarbejde, så hvis du gennemførte et spil, så fik du en burrito i den virkelige verden. Der er også nogle virksomheder, som eksperimenterer med, at når man køber noget ind i spillet, så får du det også i den virkelige verden. Så hvis du køber et par Nike-sko, så får du også tilsendt de samme par Nike-sko i den virkelige verden. Og det er jo gaven for Roblox, fordi så har de et marked, som de fuldstændig selv kontrollerer, hvor du bruger en valuta, som de kan printe ud af en blå luft, som folk vil betale virkelig penge for. Og det er jo bare et sted, hvor altså det er bare en virkelig profitabel forretningsmodel. Også det her skala-effekt. Nu virker det, at vi bliver ved med at sige netværkseffekter. Printe penge og netværkseffekter. Printe penge. Det er sgu det, der går igen. Ja, men jeg skrev et brev om Roblox for, 3 uger siden, tror jeg. Nu skal jeg ikke, den er her. Hvor at jeg også skriver, at der har været en koncert, hvor det var Lil Nas, nu føler jeg mig gammel igen, der ikke udtale det, Ja. hvor at der var 33 millioner mennesker, der så den her koncert. Hvilket svarer til, som jeg skriver, parken i København fyldt op 850 gange. Og Lil Nas tjente millioner på at sælge digitalt merch, som han så kunne hive ud igen. Og det her, det kommer der jo til at være langt mere af. Jeg tror også, at man kommer til at kunne købe... Ja? Bruno Mars havde en koncert for 5 dage siden, hvor der kom 13 millioner spillere. Ja, på Roblox. Nå. Den 17. januar 2020. Ja. Så der var 13 millioner. Det er jo ikke en rekord, men det er stadig vanvittigt mange mennesker. Altså, vanvittigt mange mennesker. Ja, helt vildt. Og det er virkelig en... også, jeg skal et andet eksempel på, hvor vild den her digitale økonomi er blevet, når Gucci solgte en taske ind i spillet, som man også kan købe i den virkelige verden, men den blev solgt for mere ind i spillet, end den gjorde i den virkelige verden. Det var mere værdifuldt for folk at se og have det her samleobjekt, altså Gucci-tasken, ind i spillet, end det ville være, og at gå rundt med den præcis samme taske i den virkelige verden. Det er altså det der med, at de unge mennesker går mere op i deres udseende og udtryk på Roblox, end de gør i virkeligheden. Ja, det er sindssygt. Der har været de der undersøgelser. Hvor fanden er det? Det er så sindssygt. At så vil man hellere bruge penge der, end i virkeligheden. Jeg synes, jeg havde talt for det. Nå, det kan jeg sgu ikke huske. Men i hvert fald, så er det jo vanvittigt, at man går mere op i sig selv i en digital verden, end man gør i den virkelige verden. Men det er også, fordi man får mere eksponering i den digitale verden, end man gør i den virkelige verden. Altså man er sammen med helt vildt mange mennesker inde på Roblox i alle mulige spil, i alle mulige scenarier. Og der er det åbenbart noget, folk går op i, at de gerne vil fremstå fashionable, eller hvad man siger. Ja, prøv at høre det her, at brugerne derinde, de føler sig 2,2 gange mere tilbøjelige til at sige, at de føler sig mere som sig selv gennem deres avatar i Roblox, end de gør på sociale medier. Ja, det er, så det er jo crazy. Det er jo der, de har deres identitet. Det er jo ikke på Instagram mere. Det er jo på Roblox. Det er sindssygt. Det er sindssygt. Det er jo det her Meta ønsket. Altså Roblox er det, som Meta virkelig gerne vil have med Metaverse.
Og en fun fact, det er, at Meta har brugt flere penge, end hvad hele Roblox's markedsværdi er, på at bygge Meta, eller Metaverse, som der ikke er nogen, der bruger. Altså Roblox har forbundet skabt den her platform, som er det, som Mark Zuckerberg drømte om på et tidspunkt. Og jeg ser det jo kun som om, at de har ligesom unlocket én indtægtskilde i form af salg af Roblox. Jeg ser jo langt større potentiale i, de kan både fungere lidt som bank, fordi at vekselraten mellem Roblox og når du veksler dollars til Roblox, eller Robux, er værre, end når den skal gå tilbage igen. Det vil sige, at de ved, at når folk har købt for $100 Robux, så skal de måske højst have for $20 tilbage. Og de $80, eller de $20, skal de i mellemtiden investere i alt muligt andet i den virkelige verden, ligesom banker, som vi talte om før. Ja, det er en eller ting. I sig selv. Eller i spillet. Det er en ting. En anden ting, det er annoncer, som jeg stadig tror bliver klart den største indtægtskilde for dem om nogle år. Lige nu udgør det 3-7% af deres omsætning, hvilket er altså bekymrende lidt, eller sådan, det er begge dele, ikke? Fordi at det gør, at der er et kæmpe potentiale. Derudover så er der hele e-handlen, eller e-commerce-delen, at hvis du kan købe ting inde i spillet og få det leveret i den virkelige verden for penge, som de ligesom producerer, så er der også et kæmpe marked der, fordi det bliver en kæmpe stor markedsplatform, hvis der er, hvis lad os lige sige, at der er nogle år i stedet for 150 millioner, er 400 millioner daglige aktive brugere, så det er jo måske den største markedsplads i verden. I hvert fald den, hvor folk bruger mest tid på. Man kan bruge det til, jeg arbejder som sagt på en skole, og kunne bruge det til at lave en Roblox-verden for mine elever, sådan så de kunne eksperimentere med i Romerriget, eller lave fysikeksperimenter, eller at læreren ligesom har en virtuel verden, de kan kontrollere. Virksomheder kan bruge det til træning og onboarding osv., og for jeg slet ikke at tale om den enorme mængde data, de får på deres kunder, som de kan sælge videre. Og så i takt med, at Roblox ligesom bliver platformen, man producerer spil på, og hvor at hvis man udvikler spil, så er det også her, man kan tjene flest penge, så begynder de også at kunne udleje serverkapacitet til de her udviklere, som jo, eller lease det, som også er en indtægtskilde. Ja, så det der er smart, det er jo, at det er andre, der producerer værdien i deres produkt. Det er lærerne, som laver undervisningsmateriale derinde. Det er spilproducenter, der laver spillene. Det er kunstnerne, der laver koncerterne, og de sidder bare og læner sig tilbage i princippet. Det gør de jo ikke, men i princippet. Ja. Altså, det er så smart en forretningsmodel. Det er virkelig en banger forretningsmodel. Hvad med det med børnesikkerhed? Fordi jeg synes, man læser lidt rundt omkring, at der er sådan lidt problemer nogle gange. Jo, jeg tror at Roblox står i samme situation, som Facebook har gjort, og som Meta har gjort i forhold til, at et platform, hvor der er mange børn, tiltrækker også nogle uheldige typer. Deres seneste tiltag har været sådan noget med ansigtsgenkendelse, som kan du skal prøve at verificere dig selv, sådan så at den har en AI-model, som kan se, hvis du siger, at du er 12 år gammel, men dit ansigt ligner en på 60, så ser Roblox, den går ikke. Ja, det gjorde jeg, da jeg skulle ind. Den sagde jeg var 20 plus, så det virkede jo. Fedt. Og så har de også gjort, forhindret en masse chat, så man kan ikke dele billeder og videoer derinde og sådan noget, som gør, at det bliver et sikkert sted. Fordi at man skal huske på, at størstedelen af de Robux, der bliver solgt, er stadig af børn og unge, hvilket vil sige, at det højst sandsynligt sker gennem deres forældre. Og hvis deres forældre ikke er trygge ved, at deres børn er på platformen, så er den forretningsmodel ret hurtigt. Det er jo en god forretning, hvis der er børn, der bliver misbrugt, jo. Nej. Så det er godt at høre. Det kan man jo sige. Grooming er en ret dårlig forretningsmodel. Og så skal jeg lige nævne en ting om værdisæt. Der er 3 ulemper ved virksomheden, vil jeg sige. De finansierer ret meget af deres vækst gennem at uddele flere aktier, så man bliver som aktionær fortyndet. Det gode er, at de jo vækster meget hurtigere, end de fortynder aktier, så du tjener stadig, eller vækster hurtigt per aktie stadig, selvom der kommer flere og flere aktier. Den anden er, at i og med, at de fleste bruger platformen Roblox på mobiler og på tablets osv., så når du køber Robux, altså den her digitale valuta, så går en stor del af den omsætning, jeg tror, der er op mod sådan noget 25% til, jeg synes, jeg skrev det her, op til 30% til Apple og Google Play. De arbejder ligesom Spotify arbejder på at få folk til at købe det over deres hjemmeside. Så arbejder Roblox også med at gøre det samme med, at man køber tingene i spillet uden for App Store og Google Play, sådan så de kan beholde de her 30% selv. Og en anden god ting, direktøren af virksomheden, jeg har set en del podcast med ham, jeg kan ikke lige huske, hvad han hed, men set en del podcast med ham, og han er super cool og virker meget, meget kompetent. Og så ejer han 10% af virksomheden, så han har også skin in the game selv. Jeg skal også lige sige noget om værdisætning af det, fordi at den handles en virksomhed, der øger deres bookings med 70% det seneste år, så er det vildt, at de kun handles til 7,5 gange deres fremtidige bookings ud fra deres egne konservative estimater, som de altid overgår. Og så handles aktien også ikke i fuld sidst 52 weeks low, men
men ret tæt på, tror jeg. Den er faldet lidt igen. Ja, Deromkring, er det ikke det? den ligger ret langt nede i forhold til, hvad den har handlet. Den har været handlet op til 150, og nu handles den til 75. I hvert fald så handles Roblox til 7,5 gange deres frem til bookings, hvilket jeg mener er meget, meget billigt, når de vækster deres bookings så hurtigt, og stadig ikke har åbnet deres indtægtskilde i forhold til annoncer og i forhold til affiliater og så videre. Så det var mine 3 aktier. Jeg tror, Roblox bliver sådan en... jeg tror, det bliver det metaverse, som Meta altid drømte om. Ja. Skal vi prøve at lave en afslutning? Hvor vi lige på 1 minut hver nævner de 3 aktier, og hvorfor vi tænker, at de var de bedste i 2026. Ja, det er faktisk en god idé. Det er en rigtig god idé. Okay, jeg startede ud med Adobe, som blev handlet mega billigt, fordi folk ser det, som om deres forretning bliver taget af kunstig intelligens, primært, og lidt af konkurrenter. Og jeg tror, at kunstig intelligens kommer til at øge deres produktværdi, og at vi godt kan se en korrektion i værdiansætningen, og dermed et ret godt 2026 for Adobe. Skal jeg tage dem alle 3? Ja, det tænker jeg. Min anden aktie, det er Wise, som var pengeoverførselsplatformen, som lever godt af de her scaled economy shared, og derfor kan blive en kæmpe stor kanon i fremtiden, og som formår at tjene penge på de penge, som folk har stående på deres konto, som så også er meget profitabelt for dem. Og de vækster mega hurtigt, og jeg tror bare, de har en god forretningsmodel og en god ledelse. Og så min tredje aktie var af Nu Holdings, som var den der neobank i Sydamerika, som vi begge to var meget hyped omkring, fordi de vækster mega hurtigt og har en forretningsmodel, som de kan copy-paste til nye markeder, og som folk elsker. Så de har bare et godt produkt, som er bedre end konkurrenterne, og de gør det meget billigere end konkurrenterne, så det bliver mega profitable. That's it. Det var mine 3. Yes. Og mine 3 aktier er Duolingo, Uber og Roblox. Og Uber er min forventning, at de kommer til at stige 100%, som jeg forklarer, så er det en aktie, der er blevet banket i bunden, selvom at deres forretningsmodel endnu ikke har været stærkere, end den er nu. Det er en virksomhed, der vækster derud af, men som handles til den laveste PE-ratio, de nogensinde er blevet handlet til. Og jeg tror, det vil gå op for folk, når man ser, at den her vækst fortsætter, at det er en virksomhed, der bør handles til en langt højere værdi, end den bliver handlet til i dag. Uber tror jeg er den glemte perle i hele det her selvkørende bilmarked, der kommer. Jeg tror, det er dem, som faktisk kommer til at være den mest profitable spiller på det her AV-marked, grundet deres netværkseffekter. Jeg tror, det er dem, der laver platformen, hvor man bestiller bilen, som kommer til at tjene penge, og ikke dem, der faktisk laver bilerne. Og til sidst, så er det Roblox, det her metaverse, som Mark Zuckerberg ønskede sig, men som han aldrig fik, som har en meget, meget unik forretningsmodel, men som har et kæmpe potentiale inden for både annoncer og e-commerce, som de ikke har tappet ind til endnu overhovedet. Så det var mine 3. Nu må vi se. Vi kan gense den her video om et år, og så se, hvor meget vi får ret, eller om vi bare det kommer sgu lige i kalenderen, faktisk. har skudt helt ved siden af. Ja, det var første episode, August. Den her samtale. Husk, at den her samtale, det er ikke økonomisk rådgivning, og du selvfølgelig altid skal lave din egen analyse, inden du kaster dig ud i at investere, som jo selvfølgelig medbringer sine risici. Det mig og August taler om, det er bare vores egne analyser, og hvorfor vi investerer, som vi selv gør. Det er ikke på nogen måde anbefalinger eller rådgivning.